Yes. Vi har om hyperbel, og vi skal lave en elevfest. Så til at starte med vil vi gå ind i regneark, og så siger vi, at der kommer 50 elever til elevfesten. Og vi siger, at man skal for legeforsamling, så koster det 6.000. Det dividerer vi med de 50 elever. Og vi gør lige sådan der, for det er smartere. Bum, 120. Så siger vi, der kommer 100 elever. Og vi gør det sammen igen. 6.000 for leje. Divideret med 100. Og så siger vi 150. Så skal vi præcis det samme igen, for vi er så smarte. Det er Therese, hun lærte os der. Bum. Sådan der. Og så skubber vi den her lidt til siden. Bare så vi ikke kan se det her. Og så gør vi her. Først så markerer vi det her, hvor ja, det er rigtigt. Og så gør vi sådan her. Og så er lav. Og så liste af punkter. Og så går vi lige herover, så det kan se ud. Bum. Så rykker vi herned. Og så rykker vi lige den her. Hov. Det er det for mig. Bum. Ja, og så går vi ned i input. Og så skriver vi y gange x er lige med 6.000. Og bum. Så har vi en hyperbel. Formlen for en hyperbel er y divideret med x. Yes. Ja, altså jo flere der kommer til elevfesten, kan vi sige, at jo mindre skal man betale. Yes.